guys, altså hjertelig god til. I dag, der er det, at jeg sidder sammen med, ja, min fætter. Og jeg er ikke engang på en, man har survival-ting. Jeg er rigtig faktisk på en server. En privat server, så vidt jeg ved. Eller er den? Okay. Ja, ikke. Vi har det så længe gange. Oj, Julius op. Jeg ser, hvad han siger. Julius. Lad os se, hvad han siger. Ja, men så vidt at jeg ved, så er det her en privat server. Man skal huske, man har stor B, og man har et bis. Nå, men ja, man har måske, hvis at altså, kan du måske, vi har lige holdt fange, altså, har du et ekstra par elytras? Nej, det Og kan du lige hurtigt hjælpe mig med en creeper? Creeper? Ah! Tak. Oh, flop zombie, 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 zombie alert, zombie alert. Jeg hjælper bare lige. Så er der en zombie spawner her nu? Nej, der er en mineshaft. Ja, der er en mineshaft. Ah, flop. Jeg har aldrig forstået, om det er bedst at bruge kister. Oh, fuck. Hvad? Jeg kan allerede sige ja. Ja, det er det, der. Flip! Jamen, jeg lægger godt nok. Der. Jeg prøver lige bagen i mig. Hvad spiller vi på hard? Vi spiller på easy! Åh, flop. Der er en skull, Johnny. Skull Trooper. Hvis der er nogen, der kender det. Ja. Jeg tror også, at jeg lige hurtigt cutter ind til, jeg er lidt mere sættet op her. Altså, han har fået mig øje for sådan. Altså, ja. Bare fået mig noget. Jeg tror måske, jeg vil cutte lige her. Og vi ses indtil da. Ja. Jeg har godt nok have brug for noget mad. Er der noget? Nej, der er ikke rigtig til noget, som jeg mangler. Ikke? Okay. Altså, jeg har mig allerede alle stone tools, og jeg har da noget 5, 6, 7, 8, 9, 10 jern på mig. Og jeg siger nok 11 nu. Jeg har et helt sæt diamond der. Og jeg har også dragon-ægget. Dragon-hætte. Aha. Altså, dragon-ægget, det kan jeg rigtig godt finde ud af at dupe. Altså, en duplikere. Ja. Måske vil jeg gerne, jeg tror gerne, at du skal hjælpe mig lidt her.
Altså, kom ned til den der mineshaft. Hvordan kan du teleportere? Er det fordi du har op? Der er en creeper dernede. Altså, er du creative? Nej. Nej, okay. Åh, creeper. Ja. Creeper, oh man. Både mig og skelettet, okay. Og så tror jeg måske bare, at vi kommer til at cut her, og jeg prøver at finde noget, altså, så prøver jeg lige hurtigt at se om jeg kan finde ud af at optage, når der sker noget spændende. Okay? Vi ses. Nå ja, nu er jeg jo bare lige så godt venter lige nu. Så må jeg gerne tjekke ned i beskrivelsen, fordi der har jeg mig min Discord. I må meget gerne, hvis I vil, join min Discord. I får, helt 100%. Når jeg lægger en ny video ud, så får I en notifikation om det. Så må I meget gerne bare, altså kun hvis I vil. Meget gerne join min Discord, hvis I vil. Hvis I vil bare sige det. Vi ses. Jeg er ikke sådan.
Okay, hvad er det nu? Hej! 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 Jeg er ikke sådan. Hello, hi, it's William, so I'm here. I'm here. Og ellers så tager jeg det fra derfra. Det er derfra. Det vil sige, ja. Lad os bare få gå videre. Wow. Er det der en 4-høj sugarcane? Nej. 1, 2, 3. 4-høj sugarcane! Hey, Markus? Ja. Kan jeg finde ud af koordinatsystemet? Hvad? Altså, kan jeg finde ud af, når du trykker F? Okay, det vil sige, lige præcis på det her punkt, der er det, at jeg indtil ikke kunne bestemme, hvor min base den skulle være henad. Og jeg vil rigtig gerne have, hvad jeg har med base, og hvad jeg bare har på den første dag. Men jeg kunne bare ikke finde den, men hvad havde... Inden så fik jeg den, fandt jeg den på et tidspunkt. På det her tidspunkt, der var der jo ingen online, altså ingen på. Og jeg ledte i sådan en god halv time, godt kvarter. Og ligesom den her video, som der burde at komme op her højre hjørne. Hvis jeg kan gøre det her. Så var det, at jeg altid vil have... Jeg optager en time, og så man har redigeret den ned til sådan en halv times tid-agtigt. Og man har den der dalet bag ved mig. Det er der, hvor jeg kommer til at placere base. Det er fordi jeg gerne vil have mig på basen, der sådan havde sådan, som der hedder sådan en indgang, som en form for port af en eller anden art. Det vil sige, hvis jeg kunne ikke få det. Hvis jeg ikke kunne få det, så vælger jeg det, der var med at teste på, så vil jeg jo lave de der to ting der. Dem vælger jeg. Det vil sige, ja. Nu er jeg jo Ripsers, man har død en gang, Ripsers to gange. Altså, man har på tidspunkt af det her, at den her video, den kommer ud, men det tog lang tid for mig, og man har fundet den her base. Men nu tror jeg måske også gerne, at vi vil gå ind og så gøre det. Altså, ja, gå ind tilbage til den normale video. Eller hvem du skal kalde det. Det vil sige, vi ses. Hej.
træer. Derovre. Og herovre, der skal så nogle af mine bygninger være. For eksempel et smelteri med ting og sager i og alt muligt. Ja. Men tror jeg så sikkert, at der er det-agtigt. Jo, jeg har virkelig lyst til at lave mig en lille timelapse-agtigt. Men det tror jeg bare ikke, at jeg får tid til. Nej. Hvad hedder ham, som der lige nu host, altså ham, som der lige nu er her på, eller han der, hvad her, er lige nu, ejer serveren. Det er Julius. En af, hvad her, Max' venner. Og han har så jo også en YouTube-kanal. Og jeg man har virkelig næsten været glad for det faktisk, hvis I virkelig gerne vil. Hvis I kan, hoppe over og subscribe til ham. Og også over til min fætter, fordi... Ja, det vil jeg bare gerne have. Men det er ikke en skal gøre ting. Og jeg vil aldrig sådan have, at I skal gøre noget. Det er bare en ting, som I må. Okay? Forstå. Jeg tror måske, jeg vil gå ned og mine lidt, og hvis der er noget interessant, så må man sende lidt. Jeg var bare noget.
Ja. Ja. Jeg tror måske, at det var det for det hele dag, tror jeg måske. Jeg vil lidt blive kort, altså. På en måde så vil jeg lidt blive kortagtig, men så er det også lige det, jeg skal også tage hensyn til andre folk. Altså, hvad de gerne vil have, og hvad de gerne vil. Det vil sige, ja. Jeg tror måske, at jeg vil stoppe den her og stadigvæk spille videre, men tusind tak, fordi I så med på den her video. Må I have en fantastisk dag. Jo, præcis. Det er det blevet lidt en lang episode, men jeg får også nok redigeret den ned til et par, ja, 5 minutter-agtigt. Lad os se, om jeg kan finde det her. Men jeg må da sige, tusind tak, fordi I så med på den her video. Må I have en fantastisk dag. Jo, præcis. Hej, hej.